tager lidt tid. Ja. Er det en kunstner værd at lave til? Ja. Hvad er en ortopædisk skomager? En ortopædisk skomager er en skomager, der laver sko til fødder, der ikke kan være i normale sko. Så hvis man har et handicap med sin fod, så kan vi lave en sko, som man kan gå i. Er du selv uddannet bandagist, og hvad lærer man på uddannelsen? Jeg er ikke uddannet bandagist, jeg er uddannet ortopædisk skomager. En bandagist laver korsetter og sådan noget kunstige ben og sådan noget. Vi er specialist i at lave sko og indlæg og forhøjelser og sådan noget. Så det er en uddannelse for sig, det er ikke det samme. Og jeg er uddannet ortopædisk håndskomagermester. Hvilken forskel er der på de sko, I fremstiller, og almindelige sko? Almindelige sko bliver jo lavet på en fabrik, og så bliver der spyttet den samme sko ud hele tiden. Her, der går vi ind og måler på foden, hvordan foden ser ud, og så laver vi en sko, der passer lige direkte til den fod, som kunden har. Så hver kunde har deres egen liste her hos os, som vi så laver skoen over. Hvilket slags ortopædisk skotøj findes der? Jamen, der er ingen grænser for, hvad vi kan lave af sko, fordi vi fremstiller det selv. Så man kan lave stort set alt. Altså, vi kan efterligne nogle moderne sko og støvler, så vi kan lave det hele. Hvilken forskel er der på de sko, I fremstiller, og det fodtøj, Saba fremstiller? Det er det samme. Det er det samme. Vi laver det samme, som Saba gør, altså skoafdelingen hos Saba. Der laver vi det samme. Hvornår har man brug for en bandagist, og hvem er jeres kunder? Man har, altså snart man ikke kan gå i normale fodtøj, så har man egentlig brug for os. Og hvis man har sukkersyge og ikke må få tryk på fødderne. Hvis man har sukkersyge, så får man let sår, og så skal man have en sko, der ikke trykker. Så vi er meget ude på sårafdelingen også. Så det er jo alt muligt, fra trafikulykker, arbejdsskader, og hvis man er syg, altså sukkersyge og sådan noget. Så det er mange forskellige kunder, vi har. Kan man selv henvende sig til jer, eller skal man have en henvisning fra lægen? Man kan sagtens selv henvende os til os, men hvis man skal have det bevilget, altså tingene kan være ret dyre at lave, jamen, så får man det bevilget, og der skal man have en lægeerklæring på det, så man får en henvisning til os. Og det er langt de fleste, der har det. Men der er selvfølgelig også nogen, der betaler selv. Hvornår og hvorfor startede man med at bruge ortopædisk fodtøj? Det er jo startet. Jeg ved ikke, hvornår det er startet, men det har jo altid, altså skomagerne har jo altid været der, og så har det jo udviklet sig til, at man så laver sko. Altså, man skal forstå, at hvis man er håndsyg skobruger, så er det jo ikke en sko, kan man sige, det er et hjælpemiddel. Altså, der er mange, der ikke kan gå uden deres sko, så det har været der i mange, mange år. Min fars virksomhed, som ligger i Haderslev, den er jo over 100 år gammel. Så det har været der i mange år i hvert fald. Hvordan har det ortopædiske fodtøj udviklet sig? Jamen, det har udviklet sig. Altså, i gamle dage, der syede man rigtig meget tingene. Det gør man ikke så meget i dag. I dag der har man nogle lime og nogle klæbstof, som er så gode, så man kan lime det sammen, så skoen er blevet meget mere lette. Og designmæssigt kan man også efterligne noget af deres sko og Nike-sko og sådan noget. Så hvad det angår modelmæssigt, er der sket rigtig, rigtig meget, og også med holdbarheden og letheden i skoen. Hvordan ser fremtiden ud for fremstilling af ortopædisk fodtøj? Jamen, for mig ser den egentlig okay lys ud, for der bliver ikke rigtig uddannet ortopædisk skomager mere, desværre.
Så men det bliver jo en mangel på sådan nogen som os. Så det er lidt bekymrende, at vi ikke kan få uddannet nogle flere af min slags. Der vil nok være behov for europæisk skomager lang tid frem endnu. Det lyder jo godt, men hvad skal de... Nu siger du, der ikke bliver uddannet flere europæiske skomager. Hvad skal de kunder så gøre? Det ved jeg ikke. Okay, det... Så går måske bandagisten over og overtager lidt af det, men vi prøver selvfølgelig at starte noget op, altså få uddannet nogen, men det bliver et problem, at det ikke kan laves i fremtiden. Men lad os se, om ikke vi får sparket gang i det igen.